Og her har vi altså nogle peruanske fans på stadion. Jeg snakkede også med Ken Nielsen inden kampen. Matchvinderen fra pokalfinalen. Der er vi i aften her på Right to Dream Park i Farum. Det er lidt under deres snit, som i år er på hjemmebane 5.190. Jeg ikke rigtig ved, hvor han vil hen med bolden der. Kører ud til indkast. Nu siger deres målscore plus 26. Ja, det vil jeg sige. 3 mål bedre end Brøndby. Så er muligt til Sonne. Nu rammer han helt fløjt. Ja, det er aldrig sket før, efter 29. runde, at man har 4 hold, der ligger så tæt.